Og som serviceassistent, så har de en lidt bredere portefølje i forhold til opgaver, de kan løse. I Claudia, der får jeg jo en mulighed for at kan bede hende om at hjælpe mig med nogle lettere administrative opgaver, for eksempel omdele noget eller kopiere noget. Hun kan være behjælpelig med at forberede til møder, forplejning for eksempel. Og så på sigt er der jo også en mulighed for at have en, der kan fremvise vores hjem, når der kommer gæster, der gerne vil se, hvordan vi bor her. Den vigtigste til mig, at jeg har en forhold med min kollega, og jeg har en forhold med personer, med beboerne her i plejehjem. Fordi de er ikke kun at gøre rent, de er også at tale med dem, at føle sig, at de er ikke ensom. Ikke fordi jeg tænker, at husassistenter ikke kan varetage og have god omgang med vores ældre, for det har de også. Men der er noget ballast, man også får via skoleophold og teori og refleksioner og drøftelser med andre om de her opgaver.